Sønderborg Kaserne har fået en ny funktion og er nu hjemsted for en række forskellige foreninger. Det er det ved Jens Peter Rasmussen, formand for kontaktudvalget for militære traditioner i Sønderborg-området, fortælle mere om. Da kasernen, altså sergentskolen, flyttede til Varde i 2014, der var jeg faktisk chef for hjemmeværnet her i området, og der sagde jeg, at jeg skulle nok sørge for, at de traditioner, som sergentskolen hidtil havde gennemført, historisk art osv., skulle jeg nok sørge for, at hjemmeværnet ville overtage ansvaret for, og det kunne jeg jo tillade mig at sige, fordi jeg var chef for hjemmeværnet på det tidspunkt hernede. Men jeg gik jo så på pension i 2014, jeg er 68 år gammel, og det vidste jeg selvfølgelig også godt, da jeg sagde det, fordi jeg havde så tænkt, når jeg nu er pensionist, så har jeg god tid til at være formand for det, der hedder kontaktudvalget for de militære traditioner i Sønderborg-området, som er den paraplyorganisation, som fører alle de her traditioner videre. Og det har vi så gjort siden 2014. Jeg kendte jo alle traditionerne i forvejen, fordi jeg jo netop havde været chef for sergentskolen dengang. Sergentskolen havde traditionerne, så jeg vidste præcis, hvad jeg gik ind til, og hvem samarbejdspartnerne var. Kontaktudvalget for de militære traditioner i Sønderborg-området er egentlig et gammelt udvalg, der også eksisterede dengang sergentskolen var her. Men da sergentskolen flyttede til Varde i 2014, der opstod jo spørgsmålet, hvem skal nu stå i spidsen for at gennemføre alle de her militære traditioner. Og der meldte jeg mig så, fordi jeg var chef for hjemmeværnet i området på det tidspunkt, der meldte jeg så, at det kunne jeg godt sørge for, at de her traditioner blev videreført. Og det har vi så gjort i det regime af mig som formand siden 2014 og fortsætter. Der er 21 forskellige foreninger, der er med i kontaktudvalget. Og det er jo alle typer af forsvarsvenlige foreninger, og vi har det fælles formål, at vi gerne vil bevare traditionerne her i området. De traditioner, jeg så taler om, er faktisk også 21 forskellige datoer, som vi hvert år markerer. Det er for eksempel flystyrt under 2. verdenskrig, hvor vi går ud og lægger kranser og buketter ved gravene og ved mindestenene der for dem. Eller det kan være andre historiske ting. Den største aktivitet, vi har hvert år, det er 18. april, Dybbeldagen, hvor vi jo markerer slaget på Dybbel i 1864. Men der er i alt 21 forskellige af disse arrangementer, som kontaktudvalget gennemfører. Og kontaktudvalget har kontor, det er mit kontor, vi sidder lige ved siden af her, og det er herfra, at vi ligesom koordinerer det arbejde, der finder sted blandt de 21 forskellige foreninger. Leif Larsen, formand for Sønderborg Kasernes historiske samling, tager os med rundt på den nye udstilling om kasernens historiske rejse. Hvor vi står nu, som man kigger rundt, så kan man se de store billeder her, som er maleren Viggo Brandts hovedværk. Og det er stedets parolesal, det vil sige, at hele lokalet her blev brugt til store møder i sergentskolens tid. Og eleverne kom her ikke. Og når der kommer gamle elever, som der gør hver uge, så undrer de sig over, der i det hele taget er sådan et rum her. Fordi det var, man kan ikke sige, at det var forbudt, men det var forbeholdt skolens ledelse. Og de store fester holdt vi her, og de store møder, samarbejdsudvalg osv., det blev parolesalen brugt til. Jeg har allerede holdt nogle rundvisninger, så starter vi her i parolesalen med at fortælle om malerierne og lamperne osv. Og så går man ind i udstillingen, og over på den tavle her, som står her til venstre for mig, der kan man faktisk se hele forløbet, man kommer igennem. Når man kommer ind hernede, her har vi døren, hvor vi står nu, så går man til venstre, så kommer man forbi der, hvor man bygger kasernen, og så bliver der et forløb rundt til den tyske tid, som er under opstilling, så går man videre ind i det næste rum igennem dobbeltdørene her. Og så er det her i hjørnet, der er det, hvor den tyske marine vender tilbage under 2. verdenskrig. Og resten heroppe, det er altså sandskolen, det fylder jo meget, da det er den, der har været her i mange, mange år. Fra 1926 til 2014, hvor det flytter til Varde. Så den fylder selvfølgelig mest. Når man så kommer ind her, efter at komme igennem døren, så går man til venstre. Herover til der, hvor man bygger kasernen, og der er bevaret 39 af de gamle tagsten, som vi har her. Og den krog, den stiller jeg så altid spørgsmål til de besøgende, hvad kunne man forestille sig, den var til. Og nogen mener det til tagrender og så videre, men den sad højt op på taget. Det er beregnet til, når man skulle ud og reparere taget, skorstensfejer eller så videre. Så gik man ud af et tagvindue med alle sine ting.
Og så gik man hen ad en gangbro, op i cirka 25 meters højde, med alle sine ting. Og så havde man en stige med, den hængte man på krogen. Og så kunne man kravle ned til tagranden og lodde tagranden eller rense den. Og de brædder, jeg står på her, de er originale. De har siddet deroppe i så mange, mange år. Og hvad det er for noget træ, det spørger alle om, men jeg ved det faktisk ikke. Jeg håber på en dag, at der er en eller anden, der kan fortælle, hvad det er for noget træ. Så har jeg lavet et lille stykke brosten dernede, for at vise, hvordan det ligger ude i gården. Og der er mange, der spørger, hvor mange brosten er der så? Det ved jeg så ikke, men jeg ved, at vi fik nye kloakker her på, det er nogle år siden. Der er brolæggeren, han sagde, at han har lagt 55.000 brosten om derude, efter at kloakkerne de var ordnet. Og det er der nogle stykker. Det er så bare et lille eksempel på de brosten herudefra, og de er herudefra. Det er de kopier af de originale tegninger, og det er jo før computerens tid, så der er jo spidset blyant og nogle gode linealer, så man kunne lave det. Og ham, der havde kommandoen dengang, Heinrich af Preussen, han var admiral, og stod for stedet her, som var skibsartilleriskole, det vil sige, det var her, at marinesoldaterne lærte at betjene de store kanoner. Her kan man så se kasernen, man kan se flagtårnet, og i den her bygning, hvor vi er, som hedder regimentskasernen, og vi har skolekasernen herover og så alle de øvrige bygninger. Her har vi øvelsespladsen, og her er forhindringsbanen, som alle elever jo kan huske, den har man jo rent meget på. Der er den 800 meter lang med 20 forhindringer, så det tager da pusten fra en vejr, hvis man ikke er rigtig skrap. Og den rigtig dygtige soldat, han kan løbe det på under 3 minutter. Ja, nu aldrig nået så langt ned. Så er der alle de andre ting. Vi har skydebanen hernede, og vi har Alsund. Og det er sådan to billeder, der viser det meget godt. Kasernen, og så derude, hvor eleverne de øvede alle tingene. Og selve kasernens historie, som jo begynder helt omkring århundredeskiftet, den vil vi så beskrive i det her, så det ikke kun er sergentskolen, men det er hele forløbet, hvor man starter med krigsmarinen, der kommer til. Så går man herind til sergentskolen, og herhen der har vi undervisningsmidler, og vi har en uniform, jeg har fået fra en major, der var her. Og så har vi, jeg ved ikke, om man lige skal have et kig ind i skabet, et skab, der illustrerer, hvordan boede en sergentelev her. Og sådan nogle ting blev kontrolleret hver morgen, at det nu lå rigtigt, og om støvlerne var pudset. Herovre i det hjørne, der har vi beskrivelsen af asylcentret, da der var de der omkring 700, tror jeg, syre. Og det er billeder fra deres liv her på stedet. Og det er meget interessant at se, hvordan de faktisk fejrer jul med juletræ og det hele. Og det store billede, der står oppe ad væggen, det er malet af syrerne og hængt op inde i parolesalen. Der var jo ikke nogen billeder dengang, de var taget ned og blev udstillet rundt omkring. Og så er der alle mulige forbudsskilte som fra den tid. Så er den sidste stand, inden man er færdig med at se udstillingen, eller i hvert fald næsten færdig, det er renoveringen. Og her står der et ret langt bord til en elektrisk boremaskine. Og så kan man se, at jeg har sat sådan en strimmel på døren. Ind i døren, der går der nemlig, der er der bordet en kanal til at trække en ledning til låssystemet. Og det er lavet med en håndboremaskine. Og jeg så ham låsmænd, da han borede det sidste hul. Det ramte perfekt, hvor det skulle. Og det er da godt klart med sådan en lang bord. Der skal man ikke få meget slinger i valsen der. Alt det, der står her, det er så fra renoveringen. Og hvis man kigger op på loftet, så kan man se, at loftet det er skråt. Her er det langt ned, og så passer det med vinduet i den anden ende. Det er fordi alt det ventilation, det går i den ende her. Ventilation er der i alle rum nu, hvad der ikke var før. Og så er der ellers en masse stumper, og det kunne man jo fortælle om i timevis. Der er tomme malerbøtter, og der er jo brugt nogle liter maling her. Og så er der de nye tagsten, som kom op, som er samme slags som dem, jeg viste ved den første stand derovre. Det, der så kommer op til allersidst her, det er en beskrivelse her på væggen af de foreninger, der er her nu. De der omkring 20 foreninger. Det Sønderjyske Sangcenter og det Sønderjyske Pige- og Drengekor er en af foreningerne, som har fået plads på Sønderborg Kaserne og var med til indvielsen af kasernens nye funktion. Det er det, vil kunstnerisk leder Mette Rasmussen fortælle mere om.
Jamen, vi var med til åbningen, fordi vi bor på kasernen. Så det er en helt logisk grund, og vi var faktisk de allerførste, der flyttede ind tilbage i januar 19, længe inden corona og alt muligt andet. Så derfor var vi naturligvis med til åbningen, også fordi vi er nogle af dem, der fylder rigtig meget i huset og har en hel etage. Hvorfor har det Sønderjyske Sangcenter sagt ja til at få kontor og lokaler her på kasernen? Altså, det er jo ikke, man kan sige, det har vi sagt ja til, fordi det er det, vi er blevet tilbudt. Og når det så er sagt, så er det jo et rigtig dejligt sted at være. Lokalerne er gode, udsigten er fantastisk, og med alle de nye indbyggere eller beboere i huset, så bliver det helt sikkert et godt kreativt miljø at være i. Christel Leindækker, medlem af det Slesvigske Parti og formand for udvalget for kultur, idræt og medborgerskab i Sønderborg Kommune, er begejstret over kasernens nye funktion. Kasernen har jo stået stille i en hel del år, har haft en historisk baggrund for Sønderborg, hvor man kan sige, at det har jo tiltrukket utrolig mange unge mennesker til byen. Så derfor synes jeg jo, at det er meget, eller vi synes, det er meget vigtigt, at det stadigvæk er liv hernede i kasernen, at den historiske baggrund jo også får lov til at leve. Og det gør den jo i henhold til, at vi i dag jo har mange foreninger, som tiltrækker os unge, nye unge, gamle unge, de ældre, og hvor vi kan samles borgerne et sted. Jeg synes, det har meget synergieffekter, synes jeg, når vi har mange forskellige foreninger, som måske har både store og små har udfordringer, hvor man kan læne sig op af de store, og man kan læne sig op af de små. Så jeg synes egentlig, at det, at man også samler foreninger et sted, gør det også nemmere for vores nye tilflytter, hvis man skal sige det sådan. Det giver et mere kulturstøtte eller samlingspunkt i byen, som jeg synes, kasernen simpelthen giver en rigtig god rammer til det. Så ser vores del her, hvor vi har foreningerne ind, det er så en del, hvor vi kan se kulturlivet få lov til at leve, helt klart. Når man ser på den anden del derovre, hvor vi så går mere over i den erhvervsdrivende part af kasernen, hvor man har sergeanten, hvor vi har hotellet, der må jeg nok sige, at det selvfølgelig har det. Altså det giver jo bare sergeanten i sig selv, er jo også en kulturoplevelse. Det er jo en helt anden form for kultur, vi kan løfte her i byen. Så jeg synes bestemt, at det er en berigelse for kulturlivet generelt. Hvis vi nu tager den del, vi står i her nu, hvor vi har foreningerne i, er det selvfølgelig ikke sådan, at der er jo ikke økonomisk gevinst, hvis man skal sige det sådan, de kan give i den forstand, når man tænker rent penge. Men den værdi, vi kan se rent for vores borgere og for vores lokalsamfund, er det jo en stor berigelse. Man kan sige, det er jo en værdi, som man jo egentlig har behov for. Fordi det nytter jo ikke noget, at jeg har nogle unge mennesker eller nogle familier, der kommer og siger, jeg har det fedeste job, jeg har en rigtig god skole, og så? Vi skal jo have noget, der holder byen i gang. Og det er jo ikke kun, og det gør kulturen jo i allerhøjeste grad, for har vi ikke noget at give os til, jamen så sidder vi derhjemme. Og det er jo ikke det, vi vil. Altså vi skal jo have kulturlivet, foreningslivet, om det nu er den kulturelle del, eller om det er idrætsdelen, det er jo nogle dele, vi stempler. Det er jo det, der sker liv i byen, i kommunen. Og derfor synes jeg, det er en utrolig vigtig part, også for erhvervslivet, fordi det er med til at drive, og det er med til at holde motoren i gang, hvis man skal sige sådan, eller hjulet i gang. En ting er sikkert. Sønderborg Kasernens nye funktion har skabt glæde på mange fronter. For de frivillige foreninger, der har man opnået en synergieffekt blandt foreningerne. Altså, vi taler meget mere sammen nu på tværs, end vi gjorde, inden vi kom til at bo her sammen. Og det er jo en flot gestus af kommunen at renovere kasernen for mange millioner kroner, og så stillede alle lokalerne vederlagsfrit til rådighed for de her foreninger. Altså, vi skal hverken betale for lys eller varme, og det er jo også væsentligt i den her tid med energikrise, at vi slipper for det. Så det er genialt, og det har båret frugt allerede. Vi har taget sammen på tværs, som vi aldrig har gjort det før, så det er en rigtig god idé. Vi er meget heldige, og vi er meget taknemmelige for at få lov at være i huset. Det er en enestående mulighed for at være for det første for at have de gode lokaler, som gør, at vi kan udvikle alle vores sangaktiviteter. Og det er jo ikke bare Sønderjysk Pigekor og Drengekor, men også alle de bredde aktiviteter, vi laver i sangcenteret. Så hver evig eneste uge er der mellem 300 og 400 mennesker, der synger her i lokalerne. Så det er vi dybt taknemmelige for, at vi kan få det. Og vi er meget glade for, at vi så kan tilbyde borgerne i Sønderborg Kommune en masse sang.